Hej og velkommen. Jeg hedder Mille Nygaard, og jeg har virksomheden Luminik, hvor vi forhandler indiske smykker af høj kvalitet. Ædelmetaller, ædelsten, halvædelsten, en verden fyldt med farver. I dag der vil jeg gerne hjælpe dig lidt med, hvilke farver skal du gå efter ud fra, hvilken hudtone du har. Jeg har en baggrund som frisør, og når du er uddannet frisør, så har du 4 års dybdegående farveteori. Så det her med farver, hårfarver, hudtoner er noget, som jeg rigtig godt kan lide at arbejde med. Og derfor vil jeg gerne klæde dig lidt mere på i dag til, når du skal ind og handle i shoppen. Så hvis vi lige starter med de piger, som har, eller damer, kvinder, som har den varme hudtone, altså har sådan en varm nuance, en varm undertone i huden, så skal du gå efter sådan noget som tigerøje her. Så skal du bare se. Den er super smuk, sådan jordnær, jordfarve, gylden og rigtig, rigtig flot i spillet. Og hvis du også lige har fået sådan lidt solkulør og så videre, så er den sindssygt flot. En anden, der er god til dig, det er de her med karnioler. Super flotte også. Karniol er sådan en smuk sten. Den er altså virkelig, virkelig god også til dig med de varme undertoner. Den er også rigtig flot til dig med varme undertoner og det lyse hår. Den kommer virkelig frem. Det her naturlige askeblonde lyse hår, der er den sindssygt flot. Fordi der sker noget med komplementærfarverne her, og den bliver virkelig fremhævet. Så har du lyst hår, så kan jeg anbefale dig de her. Stærkt anbefale dig de her. Så kunne det også være, at du kunne synes sådan nogle her var lækre. Altså sådan en smuk solgul. I hvert fald er den også god til dig med de varme undertoner. Gul kalcedon. Den er også super elegant. Den har vi også i regnbuemånesten. I hvert fald får vi flere hjem i shoppen lige om lidt. Men den er virkelig smuk også. Den er jeg selv meget glad for, den her farve. Så kunne det være, at vi skulle bevæge os over i det grønne. Og så er det vigtigt, at dig med de varme undertoner bruger sådan en her, som er en peridot og er den gyldne grønne. Du kan se, den er ikke kold, det er sådan en varm grøn. Den er så flot også. Og de er i den grad sat ned pt, de her karoer. Ja, super fine. Hvis vi så lige tager nogle af de smykker fra den kolde variant, dig med den kolde undertone i huden, så kunne vi jo se før på den peridot, denne her grønne, så er det altså den her form for grøn, du skal over i. Den mere kolde grønne, og her har vi dem, den hedder grøn og nyx, og altså virkelig en smuk farve også. Virkelig flot farve. Ja. Og dig med de kolde undertoner kan også godt bruge sådan noget her, som er aquacalcedon, aquamarin og amazonit, også en virkelig flot ædelsten. Amazonit får vi ret meget hjem i næste gang, lige om lidt, når vi får vores varer hjem. Den er virkelig, virkelig flot. Den glæder jeg mig også meget til at vise jer mere af. Så når man så har de her kolde undertoner, så er det også rigtig fint at kunne tage turmalin ind. De her, de passer rigtig godt til mig med det mørke hår. De kan også sagtens passe til en lyshåret, men lige de her er faktisk rigtig gode til dig, der er mørkhåret. Og nu skal jeg vise dig forskellen. Nu kan du se her. Fordi man kan også godt gå over i denne her form for kolde pink, som er fuchsiaen. Den er jo så flot. Super smuk. Den er især flot også til dig med det lyse hår. Hvis du spørger mig, så synes jeg, at den her, den er flottere på grund af min hårfarve. Jeg kan egentlig godt bære den fuchsia til min hudtone, men grundet min hårfarve, synes jeg faktisk, at denne her er mere classy til mig. Hvor at hvis vi tager en helt lyshåret pige, så vil de her altså være super, super, super flotte. De kan vi jo også, dem kan vi også vise i den her variant. Den anden dag viste jeg min kære veninde Desiree på et opslag med de her på, og hun er lyshåret. Og det
Det kan noget. Jeg synes faktisk ikke, de er så gode til mig, den farve. Ja. Så kan man jo altid, uanset hudtone, bruge Crystal Quartz. Ikke? Vores smålier, dem kan man få i både guld og sølv, fordi der kan man selvfølgelig også vælge, at man til guld eller til sølv. Så har vi jo noget, som alle kan bruge. Og igen, der har vi jo vores labradoritter. Prøv at se, hvordan farverne spiller her. Du har de gyldne undertoner, du har de blå, de varme farver. Du kan ligesom, du får det hele frem her. Og derfor er labradorit en total bestseller, når det kommer til, hvad skal man vælge. Skal du finde en gave til nogen, så er labradoritten virkelig tit et hit, fordi de fleste mennesker synes, de er meget, meget smukke, og de passer rigtig godt til de fleste. Så labradoritten er et meget godt udgangspunkt. Så er der dem, hvor alt passer, de neutrale hudtoner, og det er jo virkelig fedt. Så hvis du er en af dem, så er du heldig, så passer det hele. Så nyd det. Igen synes jeg jo altså også, der er noget med hårfarve og øjenfarve, og at hvis vi kan få lov at fremhæve øjenfarven, så gør man altså virkelig noget i forhold til ens look. Og igen, det gør vi jo tit med labradoritten. Det kunne også være med en regnbuemånesten. Sådan en kan jeg lige vise her. Der synes jeg, vi er ude i, at det kan alle bære regnbuemånesten, men igen, den synes jeg faktisk er god til de mørkhårede. Du kan også sagtens være lyshåret, rødhåret. Uden tvivl, rødhåret vil være super smuk med det her. Men der har du igen, du har faktisk nogle af de kolde toner i denne her. Der er det her lidt blålige skær i stenen, men de fleste kan altså bære en regnbuemånesten. Den går igen i det hvide i øjnene, så når du får den op, så bliver det hvide ligesom fremhævet. Den er også rigtig, rigtig flot. Ja. Så det var simpelthen lidt om hudtoner i dag. Hvis du har lyst, så tag et billede og læg det i kommentarfeltet. Det skal nok være i Facebook-opslaget. Opslaget bliver altid delt på begge medier. Og så går jeg gerne ind og lægger et link ind til hvilke smykker jeg synes vil klæde dig. Og det er jo bare et bud, men det vil jeg meget gerne. Det synes jeg er hyggeligt og dejligt også at interagere mere. Vi kører sommersale i PT, hvor du sparer op til 40%, og du kan yderligere spare 15% ved at tilmelde dig vores nyhedsbrev. Så det var det for i dag. Tusind tak, hvis du stadig er her. Tak fordi du så med, og tak fordi du støtter os. Masser af kærlighed. Giv os gerne et like, og husk at følge os, og så ses vi i shoppen.